Halløjsa, det her er Kalen med alkoholer og alkoholoxidationer. I denne video vil du finde ud af nogle forskellige ting om alkoholer og deres oxidationer, og blandt andet hvad en oxidation det er. Du vil kunne finde ud af i denne rækkefølge: hvad er en alkohol? Hvordan navngives den? Hvordan ser den ud? Hvordan fremstilles den? Hvad er en oxidation? Og hvordan virker eller ser en oxidation? Alkohol. Hvad er en alkohol, og hvordan navngives de? En alkohol er, hvis du skriver formlen for en karbonhydrid og derefter udskifter et af H-atomerne med en OH-gruppe. Derfor får du formlen for en hydroxyforbindelse. Denne OH-gruppe, du sætter til, hedder en hydroxygruppe, og der findes to forskellige slags hydroxyforbindelser, nemlig alkoholer og fenoler. Alkoholerne og fenolerne er en smule anderledes fra hinanden, hvor at, som I kan se på tegningerne her, at en fenol for oven, jeg har så valgt at lave nogle aromatiske ringe, så kan du se, at OH-gruppen kan sagtens sidde på den aromatiske ring, og der kan være nogle andre grupper ved siden af. Mens at ved en alkohol skal OH-gruppen sidde på et alifatisk C-atom, så du kan se her er OH bundet til en CH2. Navngivningen. Navngivningen er meget let. Du tager bare en normal karbonhydrid, og så tilføjer du en hydroxygruppe til. For eksempel nedenunder kan du se metanol. Normalt ville metan skrives CH4, men her sætter vi en hydroxygruppe på, og derved fjernes en af H'erne. Derfor hedder den CH3 bundet til OH, og derved skal vi tilføje OL til enden af navnet. Derfor vil den hedde metanol. Etanol er en smule anderledes, fordi her har vi så to, og hydroxyforbindelsen sidder på enden af den sidste. Derved så kommer den så ikke til at hedde CH3 mere, men CH3, CH2, OH. Og så skal vi igen bare tilføje OL til enden af navnet. Det er også meget vigtigt i de længere kæder, at man tilføjer et nummer til, hvorhen at hydroxygrupperne sidder i de her forbindelser. Fordi ellers kan du ikke vide, hvorhen den sidder. Hernede har jeg lavet et eksempel med propanol. Og du kan se, at propanol er 3 lang, så vi ved jo ikke, om den sidder på den første, eller den anden, eller den sidste. Det virker på den måde, at du skal altid begynde at tælle derfra, hvor at OH-gruppen sidder. Så i den første sidder OH-gruppen helt henne for enden, og vi skal begynde at tælle der, så den sidder på nummer 1. Det betyder, at det er 1 propanol, og igen ol, fordi der er en hydroxygruppe på. Den næste sidder OH-gruppen i midten. Det betyder, at vi kan tælle fra hvilken side vi har lyst til. Så vi begynder at tælle fra den venstre. Ja, og så er det så 1, 2. Så sidder OH-gruppen på nummer 2 gruppe. Og det må så betyde, at det er 2 propanol. Og det her gælder for alle forbindelserne med alkoholer. Hvordan ser en alkohol ud? Der skal skelnes mellem 3 forskellige typer alkoholer. En primær alkohol, en sekundær alkohol og en tertiær alkohol, som I kan se en generel tegning af her øverst. Det første vi lægger mærke til er, at der er rigtig mange R'er, og R'erne står for radikale grupper. Det kan for eksempel være en metylgruppe, en etylgruppe, en phenylgruppe og meget andet. Og R1 og R2, de kan være både ens eller forskellige, og det samme gælder for R1, R2 og R3. Det vigtigste kendetegn ved, at man kan se forskel på de tre, er jo, hvor at OH-gruppen den sidder. Normalt ved en primær alkohol vil den altid betegnes CH2OH, og det er fordi den er bundet til 2 H-atomer og en hydroxygruppe, og så en radikalgruppe. En sekundær alkohol vil normalt være et midtpunkt på en lang kæde, hvor at der skal være et H-atom og en hydroxyforbindelse, altså CH-OH. En tertiær forbindelse vil normalt være et forgreningspunkt, hvor det kun hedder COH. Og det er sådan, at man skelner mellem de forskellige alkoholer. Hvordan fremstilles de her forskellige alkoholer så? Det sker ved nogle forskellige reaktioner. For eksempel den første, I kan se billedet på, det er en substitutionsreaktion for butan, for brom. Her har vi en brun propan, som laves om til en propanol, ved at vi udskifter brom med en OH-gruppe. Det næste billede, I kan se, er en additionsreaktion, hvor at man fremstiller alkoholer ved addition af vand til alkener. Metanol og etanol er til gengæld de 2 vigtigste alkoholer, og man bruger en speciel fremstillingsmetode for at lave metanol, og det er det tredje billede, I ser. Her sker reaktionen ved for eksempel 250 grader og 100 bar med en katalysator, hvor blandingen af CH og CO og H2 kan fremstilles af naturgas
Og metanol det kan anvendes til rigtig mange ting. Etanol fremstilles ved at karbohydrater de går igennem en gæring, og det er det nederste I kan se. Her kan I se en gæring af glukose, hvor at der så bliver dannet det her reaktionsskema og bliver dannet det stof vi gerne vil have. Alkoholoxidation. Hvad er en oxidation, og hvordan virker den? En oxidation er betegnet som et kemisk begreb, hvor i at et stof reagerer med ilt, hvorefter det forbrænder. En oxidation kan kun ske ved nogle forskellige alkoholer, og i den øverste billede kan vi se, hvordan det virker med primære og sekundære alkoholer. Ved en primær alkohol sker forbrændingen med ilt, altså oxidation, kan det danne en aldehyd. Og hvis man videre oxiderer det, kan det danne en carboxylsyre. For den sekundære alkohol kan der kun ske et led i en oxidation, hvor der bliver dannet en keton. Derimod kan tertiære alkoholer ikke oxideres af milde oxidationsmidler, men med kraftige oxidationsmidler kan tertiære alkoholer oxideres under sprængning af molekylets carbonskelet. Og ved kraftig oxidation af primære og sekundære alkoholer sker det ligeledes en sprængning af carbonskelettet. Jeg har også fremført nogle eksempler på nogle stoffer, hvor vi kan se oxidationen af, hvad der sker. For eksempel kan vi se etanol på det midterste billede, hvor at vi har en primær alkohol, altså C, der har 2 hydrogenatomer bundet til og en hydroxylgruppe, ligesom der blev forklaret tidligere. Og når den her bliver oxideret, så danner det et aldehyd, altså etanal, hvor der så kommer et al på i stedet for. Det kan så oxideres videre, hvor det så danner igen etan, men så syre, en carboxylsyre, altså etansyre. Så har jeg også fremført et eksempel med en sekundær alkohol, hvilket er 2-propanol. Her kan vi så se, at det er bundet til et H-atom og en hydroxylgruppe, altså må det være en sekundær alkohol. Når den her bliver oxideret, så dannes der propan igen, men on, der dannes en keton, og det bliver betegnet med ON på endelsen, og det er altså propanon. Og det er sådan alkoholoxidation virker.